Ja, hej alle rækker. Jeg er ved at arbejde på mit projekt med at skal sende en film af far over til USA. Så det her det er sådan et forsøg på noget, jeg lige skal have uploadet. Så jeg tænkte, jeg vil lige sende en kærlig hilsen herudefra til begge familier. Og samtidig så har jeg også tænkt på, at vi skal huske på at bruge vores mails. Det tror jeg vil være en rigtig god idé. Jeg snakkede med far her den anden dag, hvor han var faldet. Og det kunne egentlig have været ret rart at vide det sådan. Så jeg synes, vi skal skrive lidt mere sammen og bruge vores mails. Det er en opfordring til os alle sammen. Kærlig hilsen herfra. Hej. Squeeze smoke dem. Jamen det er så lige giver. Som følsomme tandhænder. Der var andre mennesker, der også har sådan nogle. Men begge vores kameraer driller faktisk. Altså de kan ikke rigtig lige varme. Den her, den sådan zoomer ind af sig selv. Jeres mekanik, det har det med at gå i ferie. Ja.